Weißt du der? Der Ron. Weißt du der? Der Ron her. Og i dag, der tænker jeg, at jeg simpelthen, vi skal købe endnu en gammel bil til vores samling. Fordi at jeg kan godt lide gamle biler. Og hvilken farve skal den være? Det er en Mini Cooper på vent. I kan nok ikke se det, men jeg finder lige ud af, hvad fanden. Okay, vi håber, at det var den rigtige, jeg fik væk. Det var det også. Det er fordi, jeg samler på gamle biler. Vidste de godt, man kunne få den her bil? Med sådan noget guitar og sådan noget i. Det vidste jeg faktisk ikke. Men sådan en fandt jeg. Nå, jeg tænker bare, at vi ses lige op bilen. Den er kommet. Så er den kommet. Og yes, den ser sådan okay. Åh, den ser fed ud i 9 point. Yes, vi ses bare over i Los Santos Customs, yeah. Yes, så er vi simpelthen herovre, og ja, lad os få se, hvad vi kan få lavet ved den her. Nu har jeg sat webcam over den anden side, så man kan se noget. Bodywork. Hvad gør det her? Nå. Black trim. Hvad der var? Det er fuldstændig lige meget det der. Og den kom. Det skal ikke være sådan en racerbil, det her. Den kan vente. Er der bare noget her, vi... Som... Vi bare skal have. Nej. Var den ikke selv op foran på det? Altså, så har jeg sgu da ikke noget mod, der kommer det der på, så lad os bare gøre det. Chassis. Hvor fanden er de henne? Nå. Ja, det er så også lidt ribt det der. Men yes. Hvad skal der også? Så det er kun det herinde, så får man ikke lygter. Yes. Ej, det er grimt det der. Det er kraftigt med dem. Ej. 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 Det vil ikke bare vinde. Find os. På et. Hvor meget kan vi lave? Man kan lave 26. Nå, det finder vi ud af. Er det kraftedeme grimt? Det er som om, der er en regel om, at sådan nogle ting her, de skal være grimme. Så. Ej, vi prøver at se, er der et paint livery? Hvad filo der gør det her? Nå, ja, grimt. Men så ligner det bare sådan en rigtig en. Men kan man ikke lave den til sådan nogle racer ting? Rusten her. Arrow Racer. Fint Racer. Drone. Lidt grimt det der.
Jeg føler, at det er flot. Og så alligevel, jeg kan godt lide, at der er mange klistermærker på. Jeg tror, vi skulle købe med det her. Let's lift brow. Ja, det har vi. Roof. Hvad fanden gør det? Ellers sagt du. Ej, det er sgu ikke så lidt pænt, det der. Skørt. Det her ville jeg faktisk synes, jeg kunne have på, men jeg kunne level 63, tror jeg. Så. Spoiler, non-roof, spoiler. Lol, giver det her altså bedre traction. Please, sig det løgn. Roof rack. Bare ikke pænt der. Kan man ikke få sådan en lille... Hvorfor skal den også bare være carbon? Det er så stress. Nå, jeg skal lige få lavet trimkøller. Her. Yes. Jeg kunne ikke lige se. Okay, meget federe i mat. Skal lige. Okay, nu prøver vi lige at gå tilbage til nogle af de ting, som faktisk gjorde noget, eller det var i en anden farve. Det koster ikke så meget, så det prøver vi lige, og så kan vi lige prøve sammen med noget andet. Var det hud? Det er ikke helt dumt. Fenders. De må sgu gerne være sorte. Altså. Hvad fanden var det nu, det her var? Det ser meget fedt ud. Jeg kan godt lige starte så at jeg ikke skulle have en racerbil, men... Det kunne godt være, det her skulle på inden i alligevel, men... Nu løjs vi lige med det her. Oh shit, han gav mig et chok. Vi har no fucking money. Det koster os bare en krig at få lavet det her om. Yes. Jeg tror faktisk, det er sådan her, vi er nået med lortet, fordi at vi er løbet tør for money. Desværre. Men det er sgu blevet okay. Så. Yes, jeg vil sige mange tak fordi I så med. Nu er der ikke nogen kanin i baggrunden heldigvis. Jeg vil sige mange tak fordi I så med. Og vi ses igen i min næste video. Hej.